reducere med noget, der ligner en 40-50% allerede om 10 år, altså i 2020, og vi skal op på mindst 80% reduktion i 2050. Vi kan sagtens finde nogle tekniske løsninger på det, inden for energisystemets ramme. Problemet er mere det vanskelige at få lavet omstillinger. Man kan godt, så det er ingen teknologi. Jeg plejer at sige, at det er snarere uopmærksomhed. There's excellent evidence that we already have all of the technologies that we need in order to be able to have a society which is independent of fossil fuels. De fleste vil gerne have noget, der virker næste år. Og det gør det bare ikke. Altså vores kraftværker, de står i 40 år. Omstillingen af bilparken, det tager 10-15 år. Og bygge en vindmøllepark, det tager 8 år. Så på den måde, så det tager bare tid, det her. Ikke? Elværkerne, de er vant til at producere på den måde, og folk er vant til at køre bil, og vores byer er lavet sådan, så du har et transportbehov. Så det svære er jo at ændre sig. Virkemidlerne, det er jo at spare på energien, det er at lave energien på en anden måde, det er at ændre hele jordbruget markant, og så er det jo nogle massive ændringer i den måde, vi i øvrigt opføres på. Unfortunately, with the present technologies, it will be expensive. And that's why we need to have further development to make these technologies to be cheaper, really. But we have the technology today, and we can do it if we want to. Der er stort set ikke noget, der kan gå hurtigt nok. Men vi er bare nødt til at sørge for at gøde det og fremme det, som er på vej, og så se. Og så håbe på, at det kommer så meget på mode, eller der kommer en trend altså også i industrien og andre steder. Og så må vi så håbe, at det virker. Men om vi kan garantere, at nu undgår vi det ene og det andet på klimaområdet, det kan vi ikke. Men altså, vi kan skabe rammer for, at der sker så meget som muligt. I løbet af de næste 10 år, der kan vi uden de store problemer halvere klimagasudledningen fra landbruget. Vi kan uden de store problemer halvere energiforbruget i hele produktionsindustrien. Vi kan halvere energiforbruget i byggeriet. Vi skal gøre, hvad vi kan inden for transportsektoren. Det er nok der, det bliver sværest at nå målet. I don't believe that CO2 neutrality is something to go after at all. CO2 neutrality is a treatment of a symptom. It's not going to solve the problem. And in theory, you could continue to use oil and gas and coal forever in a CO2 neutral society. The problem is we're running out of oil, gas and coal, especially oil. Her åbner dronning Margrethe for det danske naturgasnet i 1984. For at sikre, at den danske stat får noget ud af olie- og gaseventyret, oprettes Dansk Olie- og Naturgas i 1972. Vi kan nå at redde verden endnu, men måden at gøre det på kræver så markante ændringer i den måde, vi producerer ting på, den måde, vi forbruger ting på. At de lande, der går allerforrest, vil jo få nogle enorme fordele frem for andre lande, fordi det er den fossilfri og sådan helt lav energiproduktion, der er vejen frem. Så hvis det danske erhvervsliv går ind og siger, som store del af dem jo allerede har gjort, men altså virkelig massivt går ind og siger, vi vil være fossilfri, og så arbejder benhårdt efter det, så får man nogle frontløbereffekter, der vil være enormt store, og som er en kæmpe fordel. Og det vi prøver at sige hele tiden, klimaet er en vindersag, det er ikke en tabersag. Noget af det, der kommer til at ske, det er selvfølgelig, at vi skal have en masse vindmøller ind i vores system. Og så bliver vi nødt til at bruge nogle biobrændsler som flydende brændsler i transportsektoren, fordi elbiler er en ting til de små biler, men der er også godstransporten, og der kan være skibe, og der kan være fly osv. Så der findes faktisk tekniske løsninger på det her, og det kommer ikke til at vælte økonomien, for det viser sig jo, at oliepriserne bliver så høje, og olie- og gasressourcerne slipper alligevel op, så uanset hvad vi vil prædike, så er vi faktisk nødt til at gøre noget. Det her med at flyve verden rundt i tid og utid og sådan noget, det tror jeg også, at det vil man naturligvis se mindre af.
bliver også et samfund, hvor vi spiser betydeligt mindre kød, fordi det er noget af det, der virkelig river meget, ikke? Husene vil være netto energiproducerende og ikke den anden vej rundt. Tog og bil, det bliver ren eldrevet, og det bliver elproduceret på vedvarende energi. The people in the country are absolutely critical in terms of responding to climate change and reducing CO2 emissions. Firstly, of course, there are behavioral changes that we can all do, which will make a difference in terms of in reducing CO2 emissions, and certainly we can all be much more conscious about the energy that we use, and we use it effectively and not waste it. But probably even more importantly, it is the people of a country that have to convince their politicians that these are changes that they want to see made. And the political, I don't believe that the political ambition and the political delivery on this will be there until the population actually pushes politicians to do it. Am Gleis 25 bitte einsteigen. Türen schließen selbsttätig. Vorsicht bei der Abfahrt. Vi prøver at sige til politikerne, for eksempel i forhold til København, topmødet. Og der står vi sammen med en masse energiproducenter, worldwide og også større virksomheder. De skal ikke bruge erhvervslivet som undskyldning for ikke at lave en streng aftale. For der skal noget vidtgående til for at løse det her problem. Og det er vi også villige til, og det vil vi også gerne, og vi erkender det nødvendigt. Og vi kan da nogle steder se en forretningsmæssig fordel af det. Og det er det signal, vi sender og siger, vi kan godt, det skal bare være noget, der gælder alle sammen, og det skal gælde i mange år. Fordi hvis det ikke gælder alle sammen, hvis det ikke gælder i mange år, så kan vi ikke investere de mange milliarder, det drejer sig om. Jeg er lidt træt af at høre folk sige, at bare politikerne kunne beslutte det rigtigt til det store topmøde, så skulle det nok gå, altså, fordi at det egentlig er os alle sammen jo. I alt, hvad vi foretager os, når man kører i bil, og når man tager hjem i sit eget hus og så videre, ikke? Der skal vi jo selv være med til at implementere de her ting.